Jeg har været i en reading slump rigtig, rigtig meget i år, og har virkelig svært ved at blive grebet af fortællinger. Så jeg besluttede mig for at lave en video, hvor jeg læste nogle forskellige historier, kom med nogle forskellige bud på, hvad man kunne gøre for at komme ud af en reading slump, og læse nogle bøger, som passede ind. Videoen bliver ikke til noget, fordi at jeg gik så hen og fik stress og blev sygemeldt, og jeg prøvede at optage, og jeg holdt op med at optage videoer, basically, mens jeg læste en hel del af de her bøger. Så de kommer med i et, eller er kommet med i et wrap-up i stedet for. Alle sammen undtagen en, og det var nemlig den første, jeg læste, og den læste jeg allerede i marts. Så den kom ikke med i april-wrap-up, ligesom de andre. Og det er ellers den bedste. Det er Sjøens Skyggebaldur, en islandsk fortælling fra 2004, tror jeg, den vandt Nordisk Råds Litteraturpris i 2005, og den var, jeg synes, den var fantastisk. Og det er en af de her, hvor at man har læst den, og så synes man, den er god, og så går der noget tid, og så synes man bare, den er bedre og bedre, og den bliver bare siddende i en, og man bliver ved at vende tilbage til den i tankerne, og tænke, altså jeg endte med at tænke, at den er fuldstændig magisk. Og det er da også magisk realisme. Det er lidt svært at forklare, hvad den handler om. Den foregår i udkants Island, hvis man kan sige det sådan, i 1883. Og her følger vi Balder Skyggesson, som jeg går ud fra, at bogen er opkaldt efter. Og dem, der bor på nabogården i forhold til ham. Både dem, der bor på hans egen gård, og dem, der bor på. Der er cirka 4 mennesker i alt. Og jeg vil faktisk ikke sige så meget mere end det. Det starter med en rævejagt. På engelsk hedder den The Blue Fox. Og jeg vil faktisk ikke sige meget mere, men som I kan se, så er den faktisk heller ikke særlig tæt skrevet, i hvert fald ikke i starten. Senere hen bliver det sådan lidt mere normalt. Den er sådan meget eventyrlig. Den er sandsynligvis i fortællestilen, trækker den måske lidt på de islandske sagaer. Jeg kunne virkelig godt lide den magiske realisme, fordi det er bare lige et touch, og hvis man gerne vil, så kan man også læse det som, i stedet for at læse som om, at der sker magiske ting, så kunne man faktisk godt læse det som billeder på menneskers psyke, eller nogle af de følelser, de har, og sådan noget, som man jo nogle gange kan med magisk realisme. Og det elsker jeg, når man kan egentlig, jeg kan læse denne her, og på en gang kunne jeg læse den på to forskellige måder, som at face value, hvor der skete magiske ting, og i en version, hvor jeg tolkede de her ting, som skete. Og jeg lavede sådan lidt en blanding inde i mit hoved. Begge dele er gældende inde i mit hoved, og jeg synes, det er fantastisk. Der er jo nogle ret smukke sådan, landskabsbilleder. I meget islandsk litteratur er landskabet en stor del af fortællingen. Og det her, det er faktisk, jeg er ikke sikker på, at det er den allerbedste islandske novelle, er det jo, eller novella, om ikke andet. Men bog. Hvis ikke det er den allerbedste islandske bog, jeg har læst, så er det meget tæt på at være det. Den er i hvert fald i top 3, fordi jeg kan lige nu ikke komme på nogen islandske bøger, jeg har læst, som jeg synes var bedre. Jeg har givet den 4 stjerner, og jeg er virkelig ked, at jeg ikke kan fortælle mere om, hvad den handler om, men det kan jeg ikke. Det eneste er, at jeg vil give en lille warning. Der er folk med i denne her, som har Downs, og da den foregår i 1883, så, de bliver ikke beskrevet som, altså, det man sagde dengang, det var jo ikke, at folk havde Downs, vel? Man bliver kaldt alt muligt andet på det tidspunkt, og det gør de også her, og de bliver heller ikke nødvendigvis behandlet lige pænt af alle. Og så vil jeg ikke sige mere. Overvej, helt klart, den er hurtigt læst, og den rev mig virkelig med, og den fik mig i hvert fald kort vej ud af min reading slump. Kun nok kun mens jeg læste den, men det er da også lidt af en præstation i sig selv. God læselyst.